nu sidst, du står og pivfryser, men du bliver alligevel nødt til at sætte lidt ord på den her fantastiske kamp. Jamen, det, det er jo helt vildt. Det, vi er så tæt på mesterskabet, vi kan som sådan godt fejre det, hvis du spørger mig. Og kunne få så et comeback og blive taget mod så godt, som jeg gjorde i fængslet, kunne ikke være bedre. De her, du står og ryster lidt, er det på grund af mesterskabet på vej hjem, eller er det fordi du fryser? Nej, jeg vil nok sige, det er på grund af mesterskabet. Pione, du bliver selv en, det kan vi ikke komme udenom, rigtig, rigtig afgørende figur i dag. Kommer ind fra bænken, laver et intelligent oplæg til Rømer og går selv ind og scorer. Prøv lige at forklare de her par situationer. Ja, men der var den ene, hvor jeg får den her ude i venstre kanten, og der var ikke som sådan noget pres på mig. Jeg ser et løb modsat. Det var André, der løb, og så handler det for mig om at kunne sætte den derinde på en følsom måde. Og det formåede jeg, og han lagde den ind, og så det kunne ikke være bedre. Og så var den anden, som gik måske lidt mere stærk og var lidt mere instinktivt, hvor jeg skød ikke bare, men jeg forsøgte at lægge nogen langt i ovnen, og det formåede jeg, så det kunne heller ikke være bedre. Andres hovedstød er det intelligent hættet, og jeg vil lige sige i parentes, du skal rose ham, fordi han roste dig for afleveringen. Ja, det gør han. Ja, men det var intelligent, den det. Pione, vi er nok mange, der er sådan lidt interesseret i at høre, hvor formen den er lige nu. Den ser jo fremragende god ud, må man sige, lige på papiret i hvert fald. Ja, så altså, jeg vil nok sige, at fysisk så har jeg det rigtig fint. Det er ikke som sådan det, jeg er bekymret for. Generelt er jeg ikke bekymret. Jeg synes, vi har gjort et rigtig godt stykke arbejde med den her skade her. Jeg vil sige, at der er stadig nogle procent at gå på. Og det handler hele tiden om at give mig en rigtig træningsmængde for hele tiden at kunne løfte mig selv. Hvordan har forløbet været for dig også? Jeg tænker også lidt, mens man har kunne se drengene bare køre derudad her i foråret. Jamen, selvfølgelig. Det at være skadet er lidt sjovt, og det har det heller ikke været for mig. Så det har været svært, selvfølgelig, men jeg må takle det bedst muligt, og jeg synes, det har gået fint.